Jeg hedder Lennart. Jeg har været i dansk supermarked i 16 år. Jeg startede som mælkedreng i en lille Føtex oppe i Horsens. Så havde jeg en chef, der på et tidspunkt siger til mig, Lennart, du kan jo det hele, om jeg ikke kunne tænke mig at starte i lære som slagter. Det sagde jeg til. Jeg kom rundt til nogle forskellige butikker, fik lidt erfaring, kom tilbage til den butik, hvor jeg udlært, hvor jeg så blev slagtermester. Så var der en chef, der ringede til mig og spurgte, om jeg ikke kunne tænke mig at komme til Bilka Horsens. Jeg sagde ja. Og efter 3 år i Bilka Horsens, der blev al min skepsis fejet af banen. Fordi at der var masser af muligheder for at få den her kundekontakt, som jeg gerne ville have. Og med tiden, der fik jeg faktisk lyst til lidt mere. Så jeg var så heldig, at der var en tidligere chef, der ringede fra Bilka Vejle og sagde, Lennart, kunne du ikke tænke dig at komme til Bilka Vejle? Vi har brug for sådan en ligesom dig. Og der var jeg ikke bange for at sige ja og springe ud i det med det samme. Og det er jeg rigtig glad for den dag i dag, for nu har jeg været produktionsleder her i lige knap 2 år her i Bilka Vejle. Og det har været 2 rigtig fede år.